Hej, så laver jeg min egen lille video her fra hotellet med udsigten her til vores baggård. Himlen over Blackpool. Og vi har et helt fint rum her fra det hotel. Dejligt, nice hotel her. Og så vælter Flemming lige. Jeg vil sige, kan du ikke lige? Så fik jeg lige væltet. Ja, så fik jeg lige lavet masser råd her. Men vi har haft et dejligt hotel her, og vi har nydt det. Og hotellet er over 100 år gammelt. Og fejler ingen skid. Har rent og pænt og lækkert. Men kom ned her. Det er et rigtig klassisk engelsk hotel. Ja, huset her er nærmest lidt interiøret her, nærmest som det der hus, det der hotel, man så i Turkey med forhold til Tower. Sådan en lækker, sjov, gammel stil. Så som man kan se her, smukt og lækkert gammelt med candelabers og everything her. Så man kan gå ned her. Rigtig gammel, fint engelsk hotel. Nærmest lidt sådan et badehotel fra Victoria-tiden. Så fejrer ikke til. Vi er ved at være nede her. Skal jeg lige vise. Vi har været 2 dage her, så ser jeg fint hotel her. Rigtig cool. Jeg skal lige have the view inside. It's okay, I take the view from the window. Ja. Tak. Og så er det. Morning. Hej. Og her er så fællesrummet her. Det ser børnetv. Sådan meget familiært hotel her. Og det er sjovt, der også kan kigge ud her. Så er der udsigten til her. Nej, jeg siger, at det er Jyske Hav. Og fantastisk ophold har vi haft der. Og lige derovre, der ligger Grand Hotel. Kæmpe stort monster hotel kontra det her. Og det er også hamster her, så det er cool. Så meget lækkert hotel her. Så vi har det Elvis på væggen. Og så har vi faktisk en Elvis herre herovre. Husk nok, John Cleese fra Forty Towers. Ding. Ja. Og så har de hyggelige bar her. Vinyler her rundt på det her. Så super hotel. Og yes. Og så er der en dejlig udgang her. Bop. Og yes. Så det har været fantastisk her. Det er de ophold, vi har haft til i dag, mens vi har været at Rebellion. Jeg kan lige vise, hvordan det ser udefra her til sidst. Og når man går ned og kigger her. Det er Benson Hotel, Derby Road. Der. Så er der andet der. Prøv at se. Genuine English style. Love it. Thank you, Benson Hotel. It's been a nice day, and we loved it. We recommend it.